alle sammen, velkommen til den her vlog. I dag skal jeg til Tyskland, og så skal jeg også på et julemarked, og jeg tror det lå i Kruså. Jeg kan ikke lige helt huske det, men klokken er lige nu 11:39, og jeg skal køre klokken 12, så det er om 21 minutter. Jeg har lige fået taget noget tøj på og lavet mit hår og gjort mig klar, og jeg er rigtig træt. Jeg ved ikke, om I kan se det på mig. Så ja. Det skal lige siges, at jeg har haft meget travlt med skolen for tiden, og det er også derfor, jeg ikke har postet lige så meget, som jeg plejer at gøre. Og det undskylder jeg for, og jeg prøver at poste så meget, som jeg kan. Men jeg går jo nu i 7. klasse, så jeg skal bare fokusere lidt mere. Så nu tænker jeg egentlig bare, at jeg får pakket min taske og får pakket de sidste ting. Og så ses vi egentlig bare, når jeg er ude i bilen. Boom! Så nu er jeg lige kommet ud i bilen, og vi er på vej nu. Og jeg har lige fået mine briller på, så ja. Okay, så nu er vi lige kommet til Aabenraa, og vi skal ned på et julemarked, og det er ikke så godt, fordi jeg er bange for julemanden, og jeg har lige set en julemand at gå dernede. Så ja. Have a holly jolly Christmas, it's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Der går jeg altså ikke hen. Der er en julemand lige der, og jeg er sådan rigtig bange. Så nu har vi lige været på det der julemarked, og der er noget musik, jeg ved ikke, om I kan høre det i baggrunden. Det var ikke så stort. Og det kan nisser lige. Far. Var du i gang? Ja. Og så er det, at vi har tænkt os at køre ned til centrum her i Aabenraa og kigge lidt, fordi at det var ikke ret stort, det der julemarked. Men det var stadig hyggeligt nok. Så nu kan vi ned i centrum. Okay, så nu er vi kommet op til gågaden her ved centrum, og vi vil bare lige gå og kigge lidt. Og så efter vil vi gå over og kigge i en domkirke. Det ser da rådent ud. Nej tak. Okay, så der var låst, så vi kunne ikke komme ind alligevel, så det får vi ikke at se alligevel. Vi er lige kommet ind i bilen igen, og nu er vi på vej til Kruså. Nu er vi lige kommet ind i en ny form her i Kruså, fordi det gør vi bare altid, når vi kommer ned til Tyskland. Så vi har lige tænkt os at kigge lidt her. 3, 2, 1, Deutschland! Nu er vi lige kommet til Fakta. Nu sidder vi og venter på vores mad her ved Subway. Og så nu har vi lige fået handlet alle tingene ind, og undskyld, jeg ikke lige fik filmet, men det var så kaotisk. Altså, det var voldsomt, og det var så svært at finde en parkeringsplads, og der var så mange mennesker, og jeg kunne bare slet ikke filme eller noget. Men nu har vi fået handlet alle tingene, og vi skal egentlig bare hjem nu. Så nu er jeg lige kommet hjem, og klokken er 20:43, og jeg er så træt. Altså, det er helt sindssygt. Der var så mange mennesker dernede, og der var bare helt proppet, og der skulle vi stå i kø i sådan en halv time eller sådan noget der. Men jeg har fået købt nogle snacks, fordi det gør man jo. Det er jo billigt dernede, så dem har jeg lige tænkt mig at vise, så ja. Okay, så det første jeg fik, jeg blandede en pose slik, så købte jeg nogle dem her. Så købte jeg en Dubai-chokolade, og så havde jeg stadig noget tilbage af min sandwich, og så har jeg købt de her 3 til min nisseven, fordi at jeg er nisseven for Silas fra min klasse, så jeg skal give ham nogle gaver, og der har jeg valgt at give ham det her. Og så har jeg købt det her til en pakkegave i klassen, sådan nogle pakkegaver, og så har jeg fået
varm kakao, M&M's, juleskum, det er altså en klassiker, og hovsa. Og så har jeg fået de her Nutella-ting. Og så de her pick-up. Og jeg tror egentlig, det var det. Jeg fik også nogle mælkesnitter. Og jeg føler, at jeg har fået noget mere, men jeg kan ikke lige helt huske det. Men jeg tror egentlig bare, det var det. Okay, så jeg glemte faktisk en ting, og det var, at jeg også havde fået den her julekalender. Men nu tror jeg har vist alt. Så nu har jeg bare tænkt mig at stoppe den her vlog. Og det skal lige siges, at det her det er anden gang i hele mit liv, at jeg prøver at lave en vlog. Men jeg prøver altså, og jeg gør mit bedste. Men jeg undskylder for, hvis der lige er nogle fejl, eller I ikke lige kan høre, hvad jeg siger, eller der er et eller andet. Men ellers så vil jeg egentlig bare sige tusind tak for, at I har set med, og vi ses!